Her i Grundejerforeningen Nygårdspark i Farum, der har vi talt om asfalt i rigtig lang tid. Vi gik i gang med projektet i efteråret 14. Vi trængte virkelig til at få noget nyt asfalt. Grundejerforeningen blev bygget i 1980, så det var en gammel belægning, der lå her. Så der var virkelig behov for at få gjort noget ved det. Vi indhentede 3 tilbud fra forskellige leverandører, så har vi haft besøg af konsulenter fra de 3 firmaer. Og på baggrund af oplevelsen der og de tilbud, vi har fået, så har vi valgt leverandøren ud fra det. Når man ikke ved så meget om asfalt, så er det rart at føle sig tryg og få en god vejledning i, hvad det er, der er vigtigt. Så vi er godt tilfredse med Dansk Asfalt. Når så mange mennesker skal flytte deres biler ud af et område, vi har 122 huse, så er det klart, at det giver lidt udfordringer med at finde parkeringspladser. Men det har taget en uge at få lagt asfalt, og 2 dage at få lagt striber, så det er vel egentlig okay. Vi har været meget tilfredse med processen og samarbejdet med Dansk Asfalt. Vi er blevet hjulpet og vejledt hele vejen igennem processen, så jeg er godt tilfreds og kan anbefale Dansk Asfalt til andre.